I den her udsendelse kan du blive klogere på dialyse. Dialyse, det er noget med at få renset en masse ting indvendigt i kroppen, som kroppen ikke selv kan finde ud af. Men du kan i hvert fald blive klogere, hvis du går med herind på stue 7 på dialyseafdelingen på Sygehus Sønderjylland. Velkommen til. Herinde på dialysestuen, der står Marianne, som er sygeplejerske, og så sidder Jan altså her og er lige præcis i gang med at få renset sit blod. Marianne, fortæl mig lige, hvad er det egentlig, der foregår, når man får dialyse? Ja, når man får dialyse, så bliver man koblet til en maskine, og det gør man via en fistel, som Jan har fået lavet i sin arm. Og det er simpelthen en arterie og en vene, der er connected, og som så gør, at den udvider sig lidt. Jan, den er blevet lidt stor. Ja. Men der lægger vi to nåle i med hver dialyse. En, der trækker blodet ud og kører igennem maskinen, og den anden slange, der kommer blodet tilbage. Så det vil sige, at den ene her, den kører ind i maskinen, så foregår der noget her inde i maskinen. Ja. Og hvad er det, der foregår inde i maskinen? Inde i maskinen, man tror egentlig, at det her det drejer rundt af det hele. Man tror, det her, det hele foregår. Ja. Men det er faktisk herover, det hele foregår. Ja. Det er i filteret, og det er simpelthen, det består af en masse bitte små rør. Det ligner faktisk sådan en rigtig filter sådan fra et bil. Man kan se, at der er sådan nogle bittesmå rør indvendigt, som blodet egentlig kører igennem. Og på den anden side af de rør, der kører der noget dialysevand. Ja. Og det har en bestemt koncentration, som gør, at det så trækker de her affaldsstoffer osv. ud af blodet. Så det dybest set handler om, når man skal have renset sit blod, det er at få affaldsstoffer væk. Ja. Men hvorfor er det, at Jans egne nyrer ikke selv kan rense det her blod? Det er, fordi Jans nyre er syge, og ikke længere kan rense affaldsstofferne ud af hans krop. Mm. Og når de ikke kan det, så bliver det simpelthen ophobet i kroppen, og der sker sådan en slags forgiftning, som gør, at man bliver træt og får en masse trælse symptomer. Ja. Ja. Og så kommer man, hvor tit kommer man her og får renset sit blod, når man er dialysepatient? Det gør man mellem 2 til 3 gange om ugen. Nogle kører hver anden dag, og det er sådan alt imellem 3 til 5 timer ad gangen. Men dit job som sygeplejerske i forbindelse med dialyse, hvad er det? Du skal koble Jan op? Ja, jeg skal lægge de her nåle i hans adgangsvej. Nogle har også en kateter, de bliver dialyseret igennem. Hvis man ikke har mulighed for at få lavet sådan en i armen, så kan man få sådan et kateter ind igennem brystkassen, og som egentlig går ind i de store vener. Det kobler vi til, og så kobler vi slangerne fra maskinen til, og så skal vi hold godt øje med patienterne. Det handler både omkring blodtryk. Nogle patienter får også trukket væske ud af kroppen. Hvis man ikke længere kan, eller nyrerne ikke længere kan danne urin, så skal vi også trække væske ud af kroppen, for ellers så vil det sætte sig i lungerne, og det er for svært ved at få luft. Hvordan er det, når folk kommer første gang og skal i dialyse? Den her tilgang til det, er man lidt nervøs for det, eller ved man, hvad der skal foregå? Eller, altså, hvordan er folk, når man starter op i sådan et forløb her? Jeg tror, at de fleste er lidt nervøse. Ja. Der kan også være, at man ikke måske har det så godt med nåle, eller har det så godt med at se blodet, eller, og der så lige pludselig er en selv, der skal stikkes i, så kan det godt give nogle tanker. Ja. Så men vi gør jo alt for, at det bliver så skånsomt som overhovedet muligt. Ja. Og så tænker jeg, at man vender sig til det, for hvis man sidder så tit og skal se sit eget blod og have nåle ind, så tænker jeg, at man vender sig til det. Og Jan, det ved du garanteret rigtig meget mere om. Jeg har lige trukket en stol hen, og så har jeg sat mig ved siden af Jan, som lige nu er i dialyse. Og det er han altså. Ja, Jan, hvor mange gange om ugen er du her? Jeg er fast hver anden dag. Fast hver anden dag? Ja. Og hvor mange timer er du her så? 4 timer hver gang. Det er jo et heltidsjob. Det er fast ansættelse. Det må man sige. Det er det. Jan, hvorfor ligger du her og får renset dit blod så mange gange? Det er, fordi jeg ikke har nogen nyere funktion mere. Okay. Og så gør dialysen det, at du kan fungere? Ja. Ja. Hvad ville der ske, hvis du ikke var i dialyse? Jamen, det ville jeg simpelthen ikke overleve. Nej. Man får jo masser af ophobning af affaldsstoffer i kroppen. Ja. Og så trækker jeg også væske. Ja. Fordi jeg har heller ikke nogen urinfunktion mere. Så noget af det, Marianne fortalte om, det er, at maskinen den kan gøre begge dele, faktisk. Lige præcis. Ja. Ja. Kan du huske første gang, du kom og skulle have dialyse? Ja, det kan jeg godt. Kan du huske, hvad du tænkte omkring det? Hvad er det her for noget? Ja. Ikke? Ja. Altså, men altså, man kommer hurtigt ind i det, og personalet er jo simpelthen, de er simpelthen så søde. Altså. Ja.
Og mens du så ligger her, vi bliver næsten nødt til lige at snakke om, fordi du er altså i fuld gang her. Ja. Hvad er det lige, du laver? Ja, vi cykler jo lidt. Du cykler simpelthen? Ja. Og hvorfor? Det er jo også for at frigive nogle affaldsstoffer i blodet. Ja. Når man cykler, så går det bedre. Og det er også mange timer, du ligger her, så er det også noget med lidt tidsfordriv? Det er det da også. Ja. Selvfølgelig er det det. Men Jan, jeg bliver nødt til at spørge, bliver du ikke træt? Nej. Nej? Jeg kan godt være lidt træt, når jeg kommer hjem. Ja. Men så gælder det bare om at finde noget at lave. Ja. Og hvordan er det, bliver man egentlig sulten af at være i sådan noget her? Det gør man. Det gør man. Og hvad så? Men altså, vi får jo god mad her også. Så man får lidt mål til mad, inden man smutter. Og det er det lækreste mad, man kan tænke sig. Det er det virkelig. Så selvom det er en træls ting, fordi det tænker jeg, at det må være, for det begrænser dig vel også? Jo, det gør det. Det gør det. Men altså, man kan jo få dialyse i hele verden rundt. Ja. Har du været ude at rejse, mens du har fået dialyse? Ja. Hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer super. Ja. Sidste år var vi en tur på Kreta. Og får du så dialyse, mens du er på Kreta? Ja. Og det er altså noget. Det fungerer bare. Så det begrænser dig alligevel ikke helt 100%. Du kan faktisk godt gøre nogle ting. Det er jo det. Det er nemlig. Og jeg har altid haft et positivt sind. Og få det bedste ud af den situation, man nu er kommet i. Ja, og det kræver det, tænker jeg. Ja, det gør det. Den her behandling, hvad er det for en type behandling? Det er egentlig en livsforlængende behandling. Fordi får man ikke dialyse, så kan man ikke overleve ret længe. Når nyren er så dårlig, så altså, i gamle dage, der døde man, hvis man fik nyresvigt. Ja. Nu har vi heldigvis dialyse, som kan gøre, at det kan overleve mange år endnu. Og dialysen har samme funktion, som vores nyre har? Både og. Ja. Det er en erstatningsbehandling, kan man sige. Vi vil aldrig kunne rense lige så godt som raske nyre. Men det er en behandling, som gør, at vi kan rense så tilstrækkeligt, at de kan få en tålelig hverdag. Men det er mange gange, de ligger her på ugen, og det er mange timer. Kan man ikke forestille sig i fremtiden, at det kunne blive nemmere, eller er det den her behandling, der er? Lige nu er det den her behandling, der er. Hvis man ikke skal dialyse, man kan komme ud af dialyse, hvis man får transplanteret en ny nyre. Ja. Enten fra en familiemedlem eller fra en afdød. Jeg bliver nødt til at spørge mig anden, fordi så, hvis man har været her i mange år, og så pludselig får en nyre, og så skal væk herfra, det må vel også være lidt specielt? Ja, det er der. Der er nogen, der siger, at de kommer til at savne os. Ja. Og stadigvæk gerne vil komme på besøg. Men det er også dejligt, så man kan følge lidt med i, hvordan det går. Det er jo faktisk et kvalitetsstempel, ikke? Ja. Ja. Jeg håber, at du er blevet rigtig meget klogere på dialyse. Jeg hedder Dorte Callesen og siger tak, fordi du så med.